simpelthen så vigtigt, at vi sørger for at have på hinanden, vi sørger for at have på os selv. Det handler ikke kun om at vinde, men vi må gerne gøre os umage, og når vi gør os umage, skal vi virkelig rose os selv for det. Okay? Okay. Vi stiller os i power pose. Jeg skal se alle sammen stå med virkelig stor og høj selvsikkerhed her. Hagen op. Træk vejret helt ned til ham. Ja, tak. Og så kører vi lige alt, hvad der kan gå godt, går godt. 3, 2, 1. Jeg elsker fejl! 3, 2, 1! Jeg elsker fejl! 3, 2, 1! Jeg elsker fejl! 3, 2, 1!